til TV-avisen. God aften. I dag der skal vi snakke lidt om den forbryderen Jack, som har hermed sluppet ud af fængslet. Han befinder sig i Slagelse. Alt der bor i Slagelse bør venligt holde sig indendør. Vi skulle køre helt fra Slagelse til Sverige. Bare for at komme på lejerskole. Ja, altså det er jo okay. Ej, I skal da se os! I skal da se vores tv-show i aften! Det kommer jo om 8, altså, ikke? Ja, i den mindste. Jytte og Kirsten og Jytte og Kirsten har sit eget tv-show. For Jytte og Kirsten og Jytte og Kirsten har sit eget tv-show. Jeg er Jytte, og jeg er Kirsten, og vi har et tv-show! Vi har fanget en gæst, som vi mødte sidste sommer, og nu kommer han. Ja, hvad var det, der skete sidste sommer? Ja, det så godt. Hvordan har du det så? Nu går lidt bedre. Ja. Ja, dine elever havde ikke så godt, efter du var blevet kørt ned. Hvad har du at sige til dem? Ja. Og det var vores gæst. Så ses vi. Ja, her kommer vores bedste venner så, og dem skulle vi nemlig give en makeover. Hvornår er vi blevet venner? Jamen, det er skidt med det. Men kan I huske sidste sommer? Der lovede I, at I ville blive pænere end den her finger. Kan I huske det? Den her, ikke? Ja. Ja, og så begynder vi. Vi starter med dig. Ja, selvfølgelig hende. Så vil vi først lige den her. En ny udgave af Aline. Ja, altså det tog lidt tid med det der, vi blev nødt til at plukke lidt i øjenbryn. Altså, men nu har I hende. Ja, hun står der. Ja. Og nu vil vi begynde på den næste. Ja, det er din tur, ikke? Ja. Så den her dig, ja, den klæder dig ikke. Op med håret, ikke? Ja, det er lidt. Og så sætter jeg hendes hår imens, ikke også? Her. Ja, og du bliver rigtig fin. Ja, og så vent lidt. Vi er ikke færdige, så får jeg skatter. Ja, du er rigtig fin. Her er den nye udgave af Mia. Jeg vil aldrig smile igen. Ja, kan I se, vi har også lige lavet sådan noget. Vi har plukket hendes øjenbryn, ikke? Og så har hun fået sådan lidt... Vi har lavet en nye mamma dugekår. Ja. Og så har hun fået sådan lidt ud over læberne, fordi det er trendy. Ja, det er det nye trendy, ja. Ja. Så tager vi den næste. Ja, så når du kan se, så tager vi lige lidt her igen. Hov. Steffen røbes af, så må hun bare bruge en anden sådan noget her hårdt. Altså, det er det nyeste hår, det her. Ja. Så det bliver vi nødt til at lave på dem alle sammen, fordi ellers så får de den nyeste look, ikke altså? Ja, altså du kan se, at hun skal have sådan lidt ud i siderne og sådan lidt streg her. Ja. Og her er den nye udgave af Mille. Ja. Du kan se, så vi lavede det samme. Har vi lavet det samme hår, fordi det er jo det. Ja, sådan lidt... Og så kan I se, at hun har fået lidt øjenbryn mere. Ja, det er monoøjenbryn. Ja, og så kan I se, at hun har fået sådan lidt læbestift. Ja, det er smukt det her. Kan I se? Ja, vi har lavet det passende med tøjet, ikke? Ja, og så kan I se. Ja, hun har hår, ikke? Ja, det var det. Ja, det var det. Og så slutter vi for Jytte og Kirsten. Har vi Skål. også? Ja, Og så siger vi hej, hej. Hej, hej. Ja, hej. Har I set tv-showet? Kan du huske ham der læreren, der prøvede at møde os? Han er sluppet fri. Og tog fri fod her i Slagelse. Og det er slet ikke godt. Jeg har det altså på noget, at der er noget. Jeg har som om der er noget der hele tiden holder øje med os. Hvordan var det at være med i show? Skræmmende. Altså, på et tidspunkt var jeg sådan, Er jeg en trold, eller er jeg mig selv? Det var værre end den der meget.
Har I hørt om forbryderen Jack, som var sluppet ud af fængslet? Må ikke. Ja. Hvordan har I det med det? Kender I ham? Ja, han har været vores lærer. Ja. Ja, hej og goddag til Jytte og Kirsten. I dag der har vi en overraskelse, nemlig nogen, der kommer og spiller på guitar og trommer og synger. Så, men det er faktisk os. Og nu vil vi lige præsentere, hvad vi hedder. Vi hedder Jytte og Kirsten. Ja. Nu kommer det mest rakkeste, sejeste og sjoveste på hele jordkloden. 1, 2, 3, 4, Jytte og Kirsten, og Jytte og Kirsten har sit eget tv-show. Og Jytte og Kirsten, og Jytte og Kirsten har sit eget tv-show. Jeg har en lille overraskelse til dig. Vi skal ud og lave sushi. Ja. Hvad så? Og nu vil vi begynde at lave noget sushi. For det første, hvis man vil have den der sushi, skal man bruge nogle agurker. Skær dem ud sådan her. Så skal vi bruge lidt makrel, røget makrel. Og så skal vi bruge nogle ris. Ja. Og så det vigtigste, selvfølgelig, dem her. Dem spiser man med, nemlig i Kina eller Japan eller hvad man nu gør. De er rigtig sprøde, hvis de sidder i håret. Ja, man skal have godt med ris på, så sprøder vi det lidt. Ja, det gør man sådan. Så skal vi have lidt af det her på, og så hvis du kan tage lidt agurk på. Ja. Ja, det er fint sådan her. Og så ruller man. Ja. Nej. Den fik det ud. Jytte, jeg må trække mig tilbage på naturens vej. Her kommer en, der gerne vil prøve sådan en. Vi har lavet noget dejligt sushi. Ja, Gustav. Hvordan var det så sidste gang, du var her? Det var den værste dag i hele mit liv. Ja. Vi har dræbt. Vi må gerne tag heller en af dem der, fordi de der er sådan lidt ikke. Ja, men nu har I så nogle dårlige beslutninger, så tror jeg, jeg tager den her. Ja. Hvis jeg kan finde ud af at bruge de her lortepinde. Ved du hvad, jeg gør sgu det bare sådan her. Altså. Ja. Også spidsen og den her, kan du drikke med munden? Ja. Det er rigtig godt. Ja, kan jeg godt, ikke? Det smager simpelthen så godt. Vil du have lidt mere? Ja, altså vi må da begynde at åbne en sushi-restaurant. Det var da en god idé. Ja. Jeg havde mareridt, at Mille blev blevet bortført af Jack. Oh my god. Hvor Mille? Hvad har I gang i? I råber og skriger hele tiden. For helvede, vi har lige holdt vores aftenshow, ikke? Ja, men Vi kan ikke lave det. Mille blev bortført. Hun er sikkert bare gået på tur. Hende med make-up'en. Men hvorfor tror du det? Hør på jeres historier. Hvorfor tror du, der var nogen, der skreg? Ja, måske Ville hun fordi... udseende? Ville hun skrive, så hun skulle på toilettet? Vil dø? Nej, men vi vil gerne synge en sang for dig. Vi er på vej til dig. Hold kæft, de er mærkelige. Every time the two get undressed, I hear symphonies in my head.
altid har ønsket mig. Hvad så, de damer? Hvad er der statuen igen? Jeg tror, at der er nogen, der har slået ham, så er der faldet op. Hvad er der sket her? Ja, det må man ikke lege med. Kom her. Kom, jeg slår dig. Gå videre. Hold kæft. Hun sagde, at jeg skulle være Jytte og Kirsten.